opmærksom på, hvad der er galt med mig. Inden jeg slipper dig selv, altså, du har ikke lavet lige eller andet. Er det lige at smide på hinanden, eller hvad? Ja. Hvad er det, der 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 er Kan I ikke skændes et andet sted? Elsker du hende? Hvor gør dig? Prøv, jeg opfører som fucking små børn. Og den fuck tror jeg ikke penge, jeg har det. Har du måske ikke tænkt over det? Kom. Jeg smutter på. Hey. Er du okay? Ja, jeg forstår bare ikke, hvorfor de skændes. Jeg ved det ikke. Sådan er voksne bare, tror jeg. Hvorfor? I don't know. Måske de bare trætte af hinanden. Altså, de hader bare hinanden. Altså, hvad mener du? Nej, de gør ikke. Hvordan ved du det? Det lover jeg dig, okay? Kan du se de der to planeter der? Ja. Okay, så det der det er mor, og det der det er far. Og meteoren der. Ja. Den er på vej for at adskille de to planeter ad. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Den kan jo ikke selv styre, hvor den flyver hen. Nej. Stjerneskud der. Det er på vej for at stoppe meteoren. Hvordan det? Okay, prøv at høre. Den flyver så hurtigt ind i meteoren, at meteoren springer i luften i en kæmpe eksplosion. Og hvad sker der så med meteoren? Meteoren? Den er væk. Så bare alt godt igen? Ja, præcis. Men Hjalmar? Mm. Hvem er så stjerneskud? Det kan vel være hvem som helst. Hej, Basse. Hej. Har du fået sovet lidt? Ja, lidt. Hvor skal mor egentlig hen? Hun skulle arbejde, ja. Hvorfor det? Det er jo fredag. Ja, men de indkaldte hende lige. Så.
du sulten? Jeg tror, der er nogle rester ude fra aftensmaden. Det er okay. Nå, der er noget andet, du er. Hvem skrev du med? Jamen, det er bare noget arbejde. Skal vi se en film? Altså, der kommer faktisk en her om lidt. Så skal vi ikke bare se noget fjernsyn? Jo, det kan vi vel godt. Hej med dig. Er det ikke min mors sutsko, du er på? Nå. Jo, det... Er det ikke okay, eller hvad? Du kan sgu da ikke bare tage min mors sutsko. Benja, tror du, vi kan få lov at snakke lidt hernede? Jo, fint. Hvem kommer? En eller anden dame. Hvad? Ja, hun har mors sutsko på. Ja, er du seriøs? Du, det her, det hele. Ej, det mener du ikke, det der, far. Efter alt det, der er sket i dag. Nej, skat. Nej, men seriøst, det er så fucking dårlig stil, at du gør det der. Over for mor, over for Benja, seriøst. Nej, what the fuck, du tager en eller anden fremmed dame ind i vores hjem. Hvordan fuck tror du, Benja har det, når han ser dig sidde med hende? Jamen, er du ikke sød og godt? Tak. Fuck dig, det her. Er du træt? Ja, lidt. Ja, same. Du kan bare lægge dig til at sove, hvis det er. Jeg tror, jeg smutter ind på mit værelse. Så noget Netflix eller noget. Hjælp mig. Mm? Må jeg egentlig ikke godt sove hos dig i nat? Skal vi ikke aftale, at hvis du vågner i nat, så kan du bare komme ind til mig, okay? Jo, det kan vi vel godt. Okay, perfekt. Sov godt, ikke? Godnat. Du er nok dig, ikke? Er du tørstig? Nej, det er okay. Så sig til. Du er selvfølgelig. Sikke en dag. Det må være så undskyld. Ja, det var ikke lige det, jeg havde forventet, men... Nej, det ved jeg godt. Men... Jeg er sikker på, at det nok skal gå. Thank you.
Okay, jeg børster lige til dig. Har du noget tøj, kom på lån? Jeg glemte nemlig at pakke noget. Ja, prøv at kigge i skabet der. Hvem er den her? Tror du, jeg må den der? Ja, det er fint.